Halløj, så Ib. Det er den 22. april 2012, og jeg sidder oppe på et bjerg her på vestkysten i New Zealand. Det du kan se deroppe lige i toppen af, som snart er ved at forsvinde, det er Mount Cook. Det er ikke hver dag, man ser den så flot. Så jeg sad lige og filosoferede over de gange, hvor jeg var nede i Hunters Universe og mødte dig som en af de eneste kyndige medlemmer af Hunters Universe. Jeg synes, de andre det var lidt nogle hængerøv. Så sad jeg bare og tænkte, at det var gode tider dengang, og kunne få nogle gode våbensnakke med dig omkring ballistik og omkring hvilke kugler man skulle bruge, og hvad for nogle man bestemt ikke skulle bruge. Det kan jeg huske, det havde du en god stor mening om. Så det sad jeg lidt og tænkte på. Så har jeg også købt sådan en, den er efterhånden ved at være lidt brugt, men jeg har investeret i sådan en Tikka T3 kaliber 270 stainless steel og synthetic stock. Jeg ved, du hader synthetic stock. Det var så ikke derfor, jeg købte den, men kaliber 270 sagde jeg. Og så har jeg proppet noget, der hedder et Night Force Optics på riflen. Hvis du ved noget om det, det gør du garanteret, så ved du, det er en rigtig god kvalitetskikkert. Den går fra 5,5 op til 22, 56 mm, oplyst sigte, og så er der jo selvfølgelig ballistiktårn på, så man kan ligge og justere ind. Vi skød en tar i går ude på 300 yards, og vi fik drejet den op på 3,25, fordi vi vidste, cirka hvordan graden den var og så videre. Så det var faktisk rigtig godt, og skuddene det sad lige, hvor det skulle, så vi var rigtig godt tilfredse med det. Så jeg sidder faktisk og overvejer at få proppet en lyddæmper på den her gevær her. Men jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg skal gøre det og så videre. Så jeg skulle håbe på et eller andet sted, jeg kunne få et lille smule vejledning og råd fra en god gammel kriger. Om han lige kunne hjælpe lidt med hvordan man skal gøre. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om det gør noget ved ballistikken. Specielt med tårnet her og så videre, ikke? Også med levetiden på nu kommer der er mange skud, der ryger ud igennem den her, så jeg kunne godt også tænke mig at høre lidt omkring levetiden på riflen, om den bliver nedsat på grund af, at man sætter en lyddæmper på, så hvis du kunne hjælpe mig med det, så vil jeg være meget taknemmelig. Ellers så håber jeg, at det går rigtig godt for dig hjemme i Danmark. Det går rigtig godt for mig hernede. Jeg har et dejligt liv. Jeg nyder mit liv virkelig meget. Hjulpet godt på vej af mange glade mennesker i mit liv. Så har jeg nu endelig fundet mit ståsted i verden, så det har du selvfølgelig også en del af. Så tak for det, Ib.